Hey, mit navn er Martin, og det her det har tidligere været min 18+ kanal. Det har jeg valgt, det skal ikke være mere, fordi der har været rigtig mange både børn og teenager, der har kigget med, fordi at det er for nemt at bekræfte, at man er over 18, eller forældrene lader dem se med. Samtidig med, at der har været rigtig meget byen, men byen bliver både kedelig at være i og se på. Så alt er wiped, og nu må alle se med. Så laver vi en masse griner sammen. Her er vlog 0 med clean edit af alle tidligere vlogs. Det her er Josefine og Melanie, som synes, at jeg skulle have konfetti i hele stuen. Jeg var ikke lige klar over, at jeg også kunne lege med. Virkelig røvhuller! Hvad var det? Ikke mit bil! Nej, jeg gik for nej! Den er ikke åbnet, det der. Nå, ja, vi har masser af tid nok. Happy New Year! Så er vi klar til nytår! Og så kom jeg hjem til, at min postkasse også havde holdt nytår. Små røvhuller, mand. Men allerede med det samme, jeg kiggede i min DM's, kunne jeg se flere bekendte, der havde sendt mig deres video. Guldbås, mand. Guldbås. Derfra tog det ikke lang tid at finde ud af, hvem ham på videoen er, og hvor han bor. Så lad os besøge hans mor. Din søn? Ja. Han synes, det kunne være sjovt nytårsaften at gøre det her hjemme med mig. Og den synes jeg sådan, at han skal lov til at erstatte. Ja, det synes jeg også. Godt nytår! Hun var ikke glad. Bum, ny postkasse. Og det er lige som det skal være. Og så regner jeg ikke med sådan noget, det sker igen, fordi jeg finder jer. Eller jeres mødre. Halløj. Halløj. Er du klar til at fejre Huis fødselsdag? Alli, halløj. Det her er min gode ven Hui, og han har ikke fødselsdag. Jeg har lige snakket med dem. De kommer om lidt. Han ved ingenting. Happy birthday to Hui. Happy birthday to you. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Værsgo. Der er lige en gave også. Hvilket tager mig tilbage til, at jeg kom til at gøre noget med Hui efter en bytur. Det er ikke så lang tid, vi var oppe med dig, der var ude og kaste op med dig. Det var lidt små. Jeg kom til at bruge din tandbørste. Nej! Jeg fucking vidste det! Tans tandbørste er bedst af mine tænder. Hvad for en tandbørste har du brugt det siden egentlig? Ja, den samme jo! Og derfor elsker jeg stadig. Hende vil jeg fandme ikke slås med. Bare over 900 som godkendt. Det er den forkerte vinkel. Så ved vi ligesom, hvem vi tager opvasken her. Det er ham. Blot på mig. Jeg kom højere end dig. Fuck, må jeg lige se det klip igen? Jeg har fucking griner, du skal se. Vidste godt, at vi skal være forældre. Sammen. Hvem fanden lavede det? Det ved jeg ikke. What the fuck? Det kunne det alligevel, og det går virkelig ondt. Nej, og den er næsten færdig. Mangler bare gulerod. Ja. Perfekt. Nu skal han smage helt af Coco Pops. Kæft, hvor er det koldt, mand. Jeg får sådan helt stiv nips, altså. Tror du egentlig, det er koldere for ens nipples, hvis man har nippelpiercing? Nej, det er meget det samme. Hvad foregår der herhenne? Tackle ham! Pisse på mig, mand. Det er sådan en stikdjør, når man kommer tæt på sig. Jeg landede i bolsje før. Spis den! Ej, hvor er det klamt.
Min veninde Josefine, det er hende her. Hun har ofte nogle ret vilde teorier. Papegøjer, de kan jo snakke. Så hvis en papegøje fra Danmark nu fløj til Frankrig, hvordan vil den så kunne snakke med franske papegøjer? Du går klar, at papegøjer ikke forstår, hvad de siger. Hvorfor snakker de så? De siger fuglelyde. Det er sådan, de forstår hinanden. Men det er jo at snakke. De siger jo ord. Og måske er det bare nemmere at vise for hende. Bonjour, hej hej. Hej Jos. Jeg gider ikke at høre på det her fransk. Jeg fatter ikke en skid. Oh my god! Oh my god! Jeg kan ikke døje med jer mere. Kan franske og danske papegøjer forstå hinanden? Ja. Du kan justere dem fra dansk til fransk, hvis du lige bruger sådan en papegøjetang. Velkommen til Stor Kælkedag. Med Dumdummer og resten af banden. Shit en udsigt. Hold nu kæft og langt ned. Mit numshul lige nu, det er som en af de der globuskuler, du kan ryste, og så sner det. Hvad er det, sidder fast i? Det er pæl. Hvad så? Ej, der er Luca Buca! Jeg skal dreje af her! Os! Hej, kan jeg få lov til at booke et værelse? Vi er fuldt booket. Jeg kan se, at din mor har bestilt et værelse her, så hun føler sgu det hele. I sidste vlog var vi ude at kælke. Men mig og drengene mente, at vi kunne gøre det meget federe, så det gjorde vi. Featuring murspand og skateboard. Og så tog jeg Glenn og Luca med til Sverige. Her kommer Pippi Longstrømpe. Himmelsk stund på Øresund. Kys mig med din fønskægsmund. Jeg er virkelig glad for, at I viste mig den sang der. Det er Øresundsvisen, den skal man høre, når man kører over Øresund. Vi er blevet stoppet i svensk 12. Det er fordi, vi har alle de gode varer med fra Danmark. Han er kriminel. Ja, du har ikke pas med, du. Nej, det har jeg faktisk ikke. Hvad fanden gør vi egentlig, hvis de ikke vil have mig med over? Ja, så er du langt. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nu bakker vi lige så stille ud her. Jeg har siddet en time i noget, der minder om destination på grund af, at de vil gennemrode hele vores bil, mand. Fuck, det er sygt det her. Vi kommer derind, ikke? Og så får vi vide, smid alt tøjet, stå lige det ene ben i hvert, for at se, om det falder noget ud af lige det andet ben i hvert. Ej, hvor er det simpelthen forbrændt der. Og vi mangler stadig Luca, altså. Endelig! Det er så der. Var du også nøgen? Ja. Så er vi sgu ankommet til en svensk hytte. 4 om morgenen. Ej, men seriøst, hvis det der svenske 12 ikke skulle kigge på vores tissemand, så havde vi været her for længe siden. Ja, sådan er det jo. Man bruger ikke bare et stykke toiletpapir én gang, og så smider det ned. Nej, bro. Man tager det 1, 2, 3 lag. Prøv efter du har brugt det én gang, så kan du folde det igen og bruge det igen. Nej, jeg gider ikke at risikere, at det bløde lort rammer hinanden. Er vi ikke enige, Luca? Jeg gider ikke sidde og kigge på mit papir, når jeg tager det røv. Nu skal jeg vise dig, hvordan du tager røv. Du tager 2 stykker af, så folder du den sammen. Så kører du den en gang, så folder du den sammen. Jeg håber ikke, du kører den vej. Ja, jeg kører den vej. Nej, du skal What the fuck? Ej, det er fucking mærkeligt. Altså, det gør man ikke. Nu er det dig, der er helt ude at skide. Lad mig lige fortælle jer noget. Må du ikke lægge en arm omkring mig? Det plejede far at gøre. Oliver? Ja? Hvad er det, du siger, vi skal gøre ved din kærestes tandbørste? Altså, jeg tænker jo, at det kunne være en super god idé at så proppe ned i en dåse tun. Hvis der er noget, hun hader, så er det fisk. Og Oliver, fordi du synes, vi skal gøre noget ved din kærestes tandbørste, så lader vi det gå ud over din i stedet for. Jeg forstår ikke helt, hvad der foregår. Det er lidt så. Nej, Vi kommer lidt til at gøre noget til festen. Gør noget ved din kærestes tandbørste, så lader vi det gå ud over din i stedet for. Hvad? Nej. Nej.
Ej, og jeg har sådan rigtig stået i morgen. Det er bare lige tilbage til dig. Jeg er bare klam, mand. Det er en ny tandbørste, jeg kan ikke børste tænder af det. Tænk på, at du har fået kørt ind sådan mellem tænderne. Men det værste er, skat. Du ved, jeg elsker fisk. Du smager selv af fisk. Vi kan prøve at spørge ham der. Hey, undskyld. Undskyld. Ved du, hvor staden ligger? Det ligger stadig. Mange tak. Så smed jeg David, Simon og Moller i nogle fangedragter og tog dem med ind i et gammelt fængsel. Hvis der er nogen i bad, skal du ikke stå og kigge. Hvorfor er der så kighuller? Men det er ikke kighuller, de har bare vendt døren forkert. Den plejer at sidde hernede. Nå, okay. Aha. Hvad scanner folk i lufthavnene? Jeg har fået forkert bagage med. Vi skal ud og flyve, skal Jeg stopper den lige. I fader og sønnen og helligåndens navn. Mig og Simon, vi startede med at gå i byen, så mødte vi jo jer. Så vi er faktisk grundstenene i Booker-gruppen. Nej, det er Glenn, det er mig, og det er Simon. Og så er Hui her foran. Den næstpræsident. Jeg er definitionen af I just work here. Hvor du lært Tims moves? Og så er det ekstra over for dem. Jo, det er altså. Nej, du må gøre det der, bro. Det er rigtigt. Tim, du står altid sådan inde på floor, bare sådan lidt til min nye Fortnite-skin. Se mig, jeg kan V-box. Nej, det får et julegave, sin mor. Vi er taget ud i en skatehal lige nu, fordi noget, som rigtig mange af jer ikke ved, det er, at Luca, han er fuldstændig sindssyg til at stå på løbehjul. Let's see how you do under pressure. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Kan det ikke være sjovt, hvis du prøver at hoppe over Glenn? Jo. Det tænkte jeg faktisk i bilen på vej herover. At det kunne være meget sjovt. Er det ikke fedt nok, eller hvad? Kan du lære Glenn det, inden vi tager hjem? Skole med Luca. Gør det bare sådan der. Oj! Ja! Skal jeg ikke også prøve at se, om jeg kan droppe ned på den der? Jo. Bare sådan en ting, hvor jeg kan spænde mig selv fast. Du ved, køre hurtigt ned ad et eller andet. Det er jeg ret god til, men... Han elsker at blive spændt fast. Og jeg er knap så god. Ej, det er faktisk ikke ømt. Man kan ikke se det. Au for helvede. Velkommen til Aalborg. Velkommen til fucking Aalborg, mand. Nordens Paris. Nordens Paris. Hvad laver I to? Vi er med travlt, vi skal afsted. Jeg har gået på efterskole, ikke? Og på efterskole, der var det sådan ligesom en tradition, det var fællesskab. Ej, fuck den, du kan helt til. Nå, ingen beviser. Så ved jeg ikke lige, hvad der skete her, men... Det er sådan, at I vækker mig i morgen tidlig, hvis det stikker helt af. Ja, det er Martin Lange, du ved, det er Martin Lange. Det er Lukas næse. Ej, har du gjort noget med næsen? Ej, jo. Hvad flygter du fra? Hvad flygter du fra? Luca, hvad har du lavet i nat? Jeg vågner 6:30, ikke? Fordi jeg synes, jeg kan høre et eller andet. Det er åbenbart Luca, der kom hjem med en eller anden, han har taget med. Nej. Jo. I Davids soveværelse, som du ligger med der. Det er ikke rigtigt der. Hvorfor David, er det rigtigt? Jeg har ikke været... Men jeg kan ikke sådan fornemme, hvad der er, der foregår. Så jeg går ud i gangen herude, og der er bælragende mørkt. Det eneste, jeg kan se, da jeg kommer ud, det er David, fordi du er så mørk. Så det eneste, jeg kan se, det er dine tænder, der bare sådan står og klapper. Fordi han er helt flad af grin, fordi du bare har taget hans soveplads. Altså Luca, hvad foregår der? Det er fordi, at de gerne vil være med i videoen. Hvis de skal være med i videoen, så er de nødt til at gøre noget crazy, du ved. Nødt til at vise dem, ja. Hvordan plejer... Lav en varmel ind i toget. Nej, prøv at se, hvad jeg fandt her. Men jeg har hørt en rygte om, at Josa har taget en IQ-test. Har du taget en IQ-test i dag? Nej, ikke i dag. Det er nogle år siden nu. Hvad sagde den? Det har jeg virkelig ikke lyst til at udtale mig om. Første gang i sit liv, hun har fået 12-tal. Så vil Jose lige prøve at tage en ny IQ-test. Jose, hvad siger den? Jeg venter på mit svar. Jeg har en IQ på 0. Hvordan fejler man en IQ-test? Ej, det overgår jeg simpelthen ikke. Jeg har bare en IQ på 0. Kan vi ikke bare sige det? Så er du faktisk hjerteskadet. Jose har lige fejlet en IQ-test. Altså, hvordan kan det gå så galt, at du kan få 0? Altså, det er pinligt, mand. Du fik den ikke på 0, seriøst, gjorde du? Ægte. Jeg har svaret på 3 spørgsmål. Jeg har været en IQ på 80, og jeg gad ikke mere. Dum pap.
Det er Danmarks fremtid, det her, mine damer og herrer. Det er jeg sgu ikke helt sikker på, Emil. Ved du hvad, jeg giver gratis bare til hele samfundet, hvis jeg bliver statsminister. Der kan vi selv høre, hvordan det er, den fremtid den kommer til at gå. Jeg flytter til Norge. Hey Morten! Ja, vi skriver et hit! Okay, det bliver det shit! Velkommen til Jam Session med Morten og Moller. Jeg glæder mig så meget til den dag, hvor Moller han har fødselsdag. Han bliver 67 år gammel, 6-7. Jeg havde fødselsdag i går. Jamen, du blev 67 i går. Og hvorfor skal du tro, du er i hele verden? Det er, fordi jeg er fucking særling! Nu burde straffes, brylles, knitves og kysses lidt på munden, fordi du ligner noget, der er røget ud af samfundet! Hvad så? Er vi klar til White Wonderworld? Som er en gigantisk technofest i Brøndbyhallen. Og Psytrance. Og jeg har 0 anelse om, hvad jeg har sagt ja til at tage med til. Og det er vildt sådan en fest, hvor alle de bare skal komme i fuldstændig hvid. Det bliver så fucking fedt, man. Kom nu lidt! Men det her var ikke alt, der skete den dag, så lad os lige spole tiden tilbage til taxaen mod White Wonderworld. På min ene fod står der billige bajer. Det fik jeg lavet. Jeg kan ikke engang lide øl. Jeg har faktisk sagt til Glenn i går, hvis I gerne vil betale en tatovering, hvor jeg får skrevet, det plejede far at gøre, så vil jeg gerne have dem lavet. Deal. Vi lukker den der. Perfekt. Det plejede far at gøre. Nu vil du gerne have lavet den med mig? Ja, fuck det. Hvorfor ikke? Så skal Ja, du så også nu bliver du også smidt under bussen. Jeg har slet ikke noget med det her at gøre. Hvis du vil være med. Du skal være med. Jamen prøv lige at høre, jeg skal ikke være en del af... Kan ikke give mig en krammer til at sove? Det plejer far at gøre. Kan du ikke forlade mig for en yngre kvinde? Det plejer et far at gøre. Ej. Det er så fucking dumt, det her, Martin. Så vil jeg gerne have den lov. Altså, der er ingen vej tilbage nu. Ej, jeg skal da have lavet den lige på ballen. Ja. Jeg har lige fået lavet den her, fordi at jeg elsker min mor rigtig højt. Og så tænkte jeg, at min far han skulle ikke glemme det. Så han fik et spot på ballen. Så kan man så se, hvor meget jeg elsker ham. Ej, det er sygt tak. Fuck, hvor er det dumt. Tak til Frode for, at han gad at tage mig på ballerne i en halv time. Skududsat for mig. Hver anden gang. Det var alt for Blok 0, så hammer subscribe-knappen ned i dit gulv og følg Mongo TV på Spotify. Vi ses.